Erik Ørnstrøm, formand for svømmeklubben Delfinen. Hvordan er sæsonen 86-87 gået? Den er gået ligesom de foregående år. Vi har haft næsten det samme antal medlemmer, omkring ca. 650. Ligger meget normalt. Hvad aktiviteter har I haft i sæsonen? Vi har haft vores stævner inden for Svendborg Amt, og vi har haft noget for børnene oppe i hallen, blandt langdistancesvømning. Vi har haft julestævne, hvor alle kunne komme op og bolde sig. Og så har vi jo de store stævner, hvor vi ser at få de små med, fordi vi kører med den brede konkurrencesvømning. Og her til slut har vi jo så haft vores klubmesterskab samt venskabsstævn med vores tyske klub. Nu siger du, at I har haft noget med nogle tyske klubber og noget for børn og sådan noget. Men har I opnået i ren konkurrencemæssigt? Hvad resultater har I der opnået? På landsplan har vi opnået et par sølvmedaljer og et par bronzemedaljer. Landsmesterskaber inden for DDSGI. Som formand, hvad lægger du da mest vægt på? Bredden eller eliten? Vi lægger mest vægt på den brede konkurrence. Og det er også inden for DDSGI, som det er vores organisation, vi er medlem af. Vi er ikke indstillet på decideret elite. Nu har du jo fået en pokal, som er skænket af svømmehallens forretningsudvalg. Ligesådan din kone blev også hædret. Hvad siger det dig, når du får sådan en pokal overrakt? Jeg vil godt sige, at det kom som en overraskelse. Det er hvert år en glæde at overrække dette fad til en, som svømmeklubben har fundet værdig til at opfylde de intentioner, der står som mål for at opnå den ære, det er at få sit navn på dette fad, som det drejer sig om, at vi har at uddele. Det blev ved svømmehallens indvielse skænket af et mangeårigt medlem af de danske skytte, gymnastik- og idrætsforeningers hovedbestyrelse, afdøde byrådsmedlem Ejgil Bennicke. Men i år er det en særlig glæde at overrække dette udtryk for noget bemærkelsesværdigt. Har det altid været fortjent, må man sige, det i år er dobbelt fortjent. Derfor må jeg bede Erik Ørnstrøm komme herhen. Svømmeklubbens bestyrelse har indstillet dig til at være årets modtager af denne påskønnelse for det store arbejde, du på din rolige og stilfærdige måde har gjort for svømmeklubben i Strib og for svømmesporten i almindelighed. Det var en indstilling, vi med stor glæde i svømmehallens forretningsudvalg bifaldt, og vi vil fra forretningsudvalgets side sige dig tak for godt samarbejde og ønske dig held og lykke til dit fortsatte arbejde for Delfinen. Tak for det. Tak. Jeg siger tak for hilsen. Jeg ved ikke, om det er for mig for langt at bede fru Ørnstrøm komme herhen, men ellers... det var jo lidt af en tvetydig bemærkning, da jeg sagde, at det var dobbelt fortjent. I svømmeklubben har vi, på lige vis som i svømmehallen, et krus, der tildeles en, der har gjort et stykke arbejde for svømmeklubben. Jeg vil godt sige, at i år kom vi på meget svær opgave. Den opgave, den vil jeg gerne udføre. Og vi har et stort job med at finde en, der skulle have kruse i år. Det blev en gengang for første gang i krusets historie. Og jeg vil gerne bede Ingrid Ørnstrøm komme herop og modtage krusen.
Jeg vil meget gerne takke, og jeg synes overhovedet ikke, jeg fortjener det. For jeg har jo så at sige været uden af klubben nu, hele, både første og anden del af sæsonen. Men i hele taget, så vil jeg gerne takke alle dem, der har tænkt på mig i det her halve år. Så har vi jo i svømmeklubben, udover det her uventede, der skete, så har vi 2 sportspokaler, der udleveres til et par svømmere, en dreng og en pige. Og i år, der har vi jo fundet en pige, hvis vi skal tage pigerne først. Hun har været med i samtlige stævner, og hun har altså ikke været bange for at stille op i noget som helst. Hun er altid til træning. Hun træner godt og effektivt. Så var hun med nede i Sønderborg, hvor hun deltog i 200 meter medley. Hun har for nylig erhvervet en bronzenål med sløjfe i 100 meter fri, 100 ryg, 200 medley. Udover det, så kommer hun altid til os, smilende og glad. Må vi gerne se Karin Larsen? Tillykke med dig, Karin. Det er rigtig godt at få set til. Ja, vi er Karin. Så har vi til drengesiden. Der har vi det samme. Vedkommende, han møder altid op til træning og laver et godt stykke arbejde, selvom han en gang imellem opfører sig lidt mindre seriøst, end vi har ventet. Han deltager ligeledes i alle stævner. Blandt andet kampen med 100 meter fly er blevet taget op. Han deltog også i LM 87 nede i Sønderborg i 100 meter fly og forbedrede sig med 20 sekunder og fik sin bronzenål. Nu vil jeg nok sige, at det var for så vidt ikke drengen, der skulle have præmien. Hans mor har lige så meget fortjent det. For hun hjælper ham godt på vej hver eneste gang, at vi beder ham om at komme ud til svømmestævnet. Må vi se Ulrik Larsen? Tillykke, Ulrik. Det har du fortjent. Tak. Jeg synes... Ja, fortsæt. Vil du have? Kan du se? Jørgen? Rasmus? Jeg vil godt tage en med til Marie. Jeg bor næsten lige ved siden af hende. Så får du den med. Nu skal du huske det. Jeg kan godt tage en med til, når så jeg er svær. Er du det? Ja, det kan jeg godt. Og så er der Peter, kan jeg huske. Ja, vi har bare Peter og Laura. Har I alle sammen fået det? Du har ikke fået det endnu. Godt. Ja, det var så vores lille pokalårring. Fortsat god stævne. Erik, hvordan får du tid til alt det? For det er jo ikke bare det, at du er medlem af svømmeklubben Delfinen. Du er jo også med i de aktiviteter, de har ved festivalen med jazzballet og morgenbordet. Jeg ved, din kone er også med i alt det her, men hvordan får du tid til alt det? Hvad er det, der gør, at du kan bruge så meget tid på det her? Bruge så meget tid, det er jo i perioder, det kommer. Samtidig har vi jo lidt mere fritid, end vi har op til festivalen blandt andet. Jeg vil godt sige, at festivalen det er jo en hård uge at komme igennem, hvad vi skal være deroppe næsten hver eneste dag. Men stort og hele så går det, selvom det kniver samtidig med at få fritiden til at slå til. Men inden for klubben har vi da heldigvis nogle gode hjælpere, vi kan trække på. Nu sagde du også, at I var cirka 650 medlemmer. Hvordan styrer I alt det med 650 medlemmer i sådan en forening?
Medlemskontingentet og fortegnelsen, det har vi kørt helt til med en manuel styring ved hjælp af holdlister, der er ført på skrivemaskinen og så manuelt. I fremtiden er vi gået over til EDB. Vi har netop startet den nye sæson 87-88 med at lægge det hele over på EDB. Hvordan synes du sådan noget, det virker? Det virker glimrende. Det tager bare lidt længere tid i opstartfasen, men så regner jeg med, at vi får resultaterne senere hen. I det programmet til EDB, det er skræddersyet til os, således at vi kan få alle de trivielle arbejder udført på maskinen nu, frem for at vi skulle sætte med en skrivemaskine 3 mand. Er det dyrt sådan noget, EDB-historie? Ja, det er jo ikke helt billigt. Det her anlæg, det har jo kostet omkring cirka en 20-22.000. Jeg kunne godt tænke mig at spørge dig, med sådan noget, den erfaring, I nu får med sådan noget EDB, er det noget, man kunne tænke sig, at andre klubber måske kunne have gavn og glæde af? Det har vi haft i tankerne, og vi har også drøftet det. Og når vores system er kørt fuldstændig færdigt, og vi mener, det er OK, så er det vores agt, at vi vil spørge I-rådet, om de vil have en demonstration op til et I-rådsmøde, hvor alle de andre klubber er der eventuelt kan få glæde af det. Det lyder jo spændende. Erik, hvad bringer den nye sæson, som nu står for døren her efteråret 87? Den bringer for så vidt ikke noget særligt nyt. Vi kører med det gamle system, som vi er, at det er en svømmeskole og en konkurrenceafdeling. Der er ikke sket noget nyt i den forbindelse. Har du noget at sige med hensyn til Strib Svømmehal med de faciliteter, der er der? Er du tilfreds med dem, eller kunne du tænke dig nogle nye ting? Jo, der var der mange ting, vi kunne tænke os, men økonomien skal vi jo have med i billedet også. Og pladsen deroppe, der er jo ikke ret mange udvidelsesmuligheder oppe i hallen. Man har jo hørt noget tale om, at de står for nogle udvidelser. Er det noget, du kender noget til, eller om noget, du ved noget om det eventuelt bliver til noget, sådan så I får noget mere plads? Nej, jeg har intet hørt om det. Ja, du skal have mange tak, fordi du vil fortælle lidt om, hvordan jeres sæson var gået. Tak skal du have. 2 bane 3, Peter Lav Olsen, delfin. Bane 3, bane 3, Peter Bo Hansen, delfin.